En ny uge er begyndt, og det er dejligt at tage fat på det daglige arbejde igen. Det var skønt med en sabbat, der vi kan hvile, men Gud ønsker os, at vi skal arbejde og bruge vores krop. Og i den her uge, så har jeg tænkt mig at tage op et emne, som handler om, hvordan kan vi tro på den her Gud? Vi har talt lidt om tro og den kraft, som Gud han har. Men hvordan kan jeg vide, at lige præcis Bibelens Gud er den rigtige Gud? Hvordan kan jeg vide, at det er ham, jeg skal tilbede, når der findes så mange andre guder at vælge mellem? Og der er der faktisk et punkt, som Gud han hævder, som beviset på, at det er ham, der er den eneste Gud. Og jeg vil gerne læse fra Esajas bog i kapitel 46. Og der læser jeg fra vers 9. Og der står det: husk, hvad der skete tidligere, for længe siden. For jeg er Gud, der er ingen anden. Altså Gud, han hævder, at det ikke findes noget anden Gud. Vi mennesker, vi har skabt os, vi har lavet os så mange forskellige guder op igennem historien. Og måske har du også lavet din egen Gud i form af det, du bruger tiden på i løbet af din hverdag. Men Gud, han siger, ja, er Gud, der er ingen anden. For jeg er Gud, der er ingen som jeg. Og så siger han, årsagen til, at han kan sige, at det ikke er nogen andre end ham, det kommer lige her i vers 10. Fra begyndelsen har jeg forkyndt fremtiden. I fortiden det, der endnu ikke var sket. Nu siger jeg, at min beslutning står fast. Alt det, jeg vil, gør jeg. Så Gud, han siger faktisk det, at jeg kan forkynde, hvad der kommer til at ske i fremtiden. Det er beviset på, at jeg eksisterer. Og Bibelen er fyldt af det, vi kalder profetier, som viser, at Gud han har kontrol over fremtiden. Han ved, hvad der skal ske, for Gud han er almægtig. Og for mig så betyder det, at hvis Gud han har kontrol på fremtiden, så har han også kontrol på mit liv her i dag. Og Jesus han siger selv i Johannes evangelien, det 14. kapitel, i vers 29, så siger han: nu har jeg sagt det til jer, før det sker, for at I skal tro, når det sker. Vi har talt om at tro. Og en af de årsager, som jeg har på virkelig at tro på, hvad Jesus har gjort for mig, er, at han har forudsagt nogle ting. Og når det sker, så vil jeg sige, wow, det står i Bibelen. Han har jo sagt det. Så det vil vi kigge på den næste uge, hvordan jeg kan vide, at jeg kan tro på Jesus og det, han har sagt. Ha' en god dag.